Jo, hvad sker der derude? Det er Pami her. Vi skal have tjekket ham her Vesta ud. Jeg tror nok, at, hvad hedder de? Under radaren har skrevet om ham. Og nu skal vi tjekke ud, hvad den her youngen han kan. Jeg synes, det er så spændende, når der kommer nogle nye unge artister, som hvor alt fra start af ser godt ud. Altså, thumbnail, det ligner produktionskvaliteten er helt op og sådan nogle ting, ikke? Og så bliver det interessant at tjekke undergrundsartister, når man har styr på det. Hvis du er en undergrundsartist, der har styr på det, der ser med lige nu, skriv til mig på Instagram, og så lad os se, om vi kan få sat en reaktion i værk. Jeg kommer lige til at tjekke noget kvalitet. Vi skal lige have en snak, og så ser vi, hvad vi gør derfra. Vesta Life Freestyle hedder den. Den er produceret af Cozy, og videoen er lavet af en, der hedder Bobby Anwar. Man er helt klar på at gøre det selv. Dodge bitch, not kommer så, hvorfor ikke vælt? Den giver sig fat, som vi var stå bælt. Bare for shit, du lad mine noter fortælle. Hvordan man er young og i gang, prøv selv. Folk jo, de nærer, som om de var fændt. Omgangskredsen er fodboldfelt. Man øver hver dag, stadig smager behag. Søg lys om natten, skulle tro det var dag. Når de er gården, lytter til hvad de sag. Husk, den tid kommer aldrig tilbage. Kalder det sport, det er mere som et fag. Kender historier, men i grunde bag. Personligheden i forskellige lag. Ja, jeg er bedst og... Oh. Igen, så er der nogle ting, der er styr på. Altså, at han tør have den her aggressivitet på mikrofonen i så ung en alder, er fucking fedt at se. Jeg ved sgu ikke. Youngen. Hvad går han i 8. klasse eller et eller andet? I don't know. Altså, han er... Det har potentiale, det her. Videoen er der styr på. Jeg er sikker på, at med den rigtige energi bag det, så kommer teksterne også til at være sindssyge en dag. Jeg synes, det er lovende, det her. Håber min gang gør mig mester. Skriver selv legnede tekster. Kalder det smuk som orkester. Man har ting i hovedet, men man fægter. Gør hvor vi cooking som Dexter. Kemi forsøg, hvor vi tester. 5 stjerner, vi ringer til Lester. Ayo, stadig i skole. Kigger på Banos i kjol. Fokuserer på mikrofon. Man var helt rum på gulvet. Fils og dum og tumlet. Men han hældte stadig i krus. Ramte psykos, man fik krus. Man havde ikke planer vision. Man vipper hustle for kron. Tænker mission. Star shots, så vi shiner. Kun 15 år, fuck jeg fejler. Håber labels design mig. Flækker zoom, mens jeg grinder. Bare stop ud for min timer. Time is money, så like mig. Kræver mand for at fight mig. 4 W's for min tegner. Yo, lad det for 12 om dem der ser vil. Pas på blå kommer i bil. Enten en Volkswagen BMW. Taget før, pullet op med et smil. Råber stadig bare. Altså, lær det fra 12 om dem der ser vil. Og på amerikansk slang, der er 12 jo politi. Så er det det han mener? Jeg synes igen, jeg stopper den faktisk bare for at sige det samme, som jeg sagde før. Videoen er der styr på, jeg synes faktisk, videoen er pissefed, og jeg kommer til at se den igen bagefter, lige snart kameraet er slukket. Bare fordi jeg lige skal have lov til at nyde videoen, fordi det ser bare fedt ud. Energien er der, selvtilliden er der, ansigtet, mod til at være foran kamera er der. Det er pissespændende det her. Det er skørt at være så på i så ung en alder, seriøst. Stadig bare fuck politi. Fuck dresscode, fuck er for fin. Tryk så du rykker, vi får ikke i kabin. Glemmer ikke holdet for 2-6-10. Stadig mange ting der skal læres. Vise mænd hvad ene bærer. Accelerer. Tryk så den speeder i bund. Og bare brug din mund til at vise dem hvad du er værd. Livet er svært, mister det kært. Men husker på hvad jeg har lært. Vinden er stær. Pisser dig mod hvad der nært. Holder mig for ordinær. Man er det godt, nu føler sig top. Nu venter på jer der siger stop. Nu holder ikke op. Nu fyrer bare dobbelt vis op. Nu hvis det bliver stabet på konto. Booker mig mont. Og 5-stjernede sted i Toronto. Spørg mig om hvad jeg vil opnå. Det her en long road. Snakker ikke tager min long boat. Lad os bare slutte den her convo. Og det sluttede fucking fedt. Ved du hvad der også er vigtigt? Og jeg ved ikke om han allerede sådan har tænkt over det. Men det der med faktisk at starte sin sang freestyle whatever rigtig stærkt. Og så kan man godt leve med, tror jeg, de fleste, også rapperne selv, at have lidt fælder inde i midten. Og så skal du slutte heavy af. Det her var pissefedt. What? Du går med mont, du 5-stjernede sted i Toronto. Spørg mig om hvad jeg vil opnå. Det her en long road. Snakker ikke til ham en long boat. Lad os bare slutte den her convo. Wow. Jeg kan lide alt ved det her.
Og jeg håber, at alle jer, der ser med, I ved, at jeg altid er ærlig på kanalen. Det er lige meget, hvad situationen er, hvad the connection er. Det betyder ikke noget for mig. Det betyder for mig, det er, at musikken er god, og at kvaliteten er der. Og holy shit. Hvis Vester er typen, som fortsætter og fortsætter og knokler, damn, hvor kan han nå hen? Jeg vil sige, en frygt, jeg har med ham, som har vist sig med så mange andre, det er jo det der med, at der popper en ung gut frem, han laver et par ting, og så forsvinder han. Lad os sige, at han er typen, når han så rammer gymnasietiden, at så kommer det til at optage for meget af hans tid. Det vil jeg synes var mega ærgerligt. Fordi det vil sige noget om selvfølgelig hvad han prioriterer, men også måske om det der manglende grinder gen, fordi det er vigtigt at du kan finde tid og energi til både musikken og til studiet og så videre, hvis du virkelig gerne vil opnå nogle ting. Det her er sygt spændende, og det mener jeg helt seriøst, og jeg håber at jer der ser med, I vil skrive en kommentar. Vi skal holde øje med Vester, der er ikke så meget at sige der. Tusind tak fordi I så med, selvfølgelig. Peace.